17. december. I dag, der skal vi lave konfekt sammen. Vi skal lave noget lidt sundt konfekt, selvom at det jo ikke er decideret sundt, for der er masser af sukker i dadler. Og det er nemlig det, vi skal bruge i dag. Vi skal lave en raw cake version af havregrynskugler, hvor man bruger dadler og noget mørk chokolade og sådan nogle ting. Man tilsætter altså ikke noget sukker, udover det, der så er i den mørke chokolade. Så det er ikke sundt. Det er ikke noget, du skal lave en kur ud af, men det er mindre usundt end alt muligt andet. Også fordi jeg bruger kokossmør i stedet for rigtig smør. Så det hele bliver lidt anderledes, men jeg tror, det bliver rigtig godt. Det er lige en opskrift, jeg sådan lidt har bækset sammen selv, så jeg har ikke heller ikke nogen rigtig hele mål og sådan noget med tingene, men jeg prøver at se, hvordan det går. Så hvis du har lyst til at blive pisse lækker sult, når jeg ser den her video, så se med. Du skal bruge nogle dadler, tørret hindbær, kakaopulver, kokossmør. Så kan du bruge noget mørk chokolade, som er sådan noget smeltechokolade. En lille smule kaffe og en appelsin. Først så tager du dine dadler. Dem jeg har købt her, det er soltørrede dadler, for det var de eneste jeg kunne finde. Men det er jeg ret spændt på, om det kommer til at fungere, for normalt så plejer de ikke at være så hårde i det, de dadler, som jeg køber. Til gengæld så er der ikke nogen sten i dem her, hvilket er meget rart. Men det der skal ske, det er, at de skal choppes op i små stykker, de her, så det faktisk bliver sådan en mos. Man kan også, hvis man ikke gider at stå og gøre det her, en kniv, kan man også putte dem i en blender. Eller bruge en stavblender til det. Jeg er rigtig spændt på, hvordan det her kommer til at gå, for det er faktisk virkelig forkert, det der sker lige nu. Det er slet ikke sådan her, det burde være. Nu har jeg fået hakket de her dadler til sådan en nogenlunde samlet masse. Igen, ikke køb de dadler, jeg lige viste, fordi at, det fungerede simpelthen ikke så godt med soltørrede dadler. Dem putter du så op i din skål. Ned til dem, der skal vi have kokossmøret, som altså ser lidt sjovt ud, og det er stift, sådan rimelig stift, men det skal det være, fordi det bløder ligesom lidt op. Og jeg tror, at jeg tager, hvad der svarer til cirka 2-3 spiseskefulde af det her. Det skal man ligesom selv lidt lige fornemme. Så blander jeg det i, og jeg bruger lige en gaffel, fordi det er lidt lettere at mase det hele sammen med det. Nu har jeg så blandet kokossmøret med dadlerne. Og så skal der noget kakao i. Igen er det her altså på gefylen, men jeg vil gætte på cirka omkring 1,5 spiseskefuld, måske 2 af det her kakao her. Som også bare skal blandes rundt nede i. For at gøre det lidt mere som en havregrynskugle, så har jeg tænkt mig at putte lidt kaffe. Og en lille smule citronsaft og en lille smule revet citronskal i. Når du har tænkt dig at bruge skallen for noget, om det er en appelsin, citron eller lime i dit mad, så sørg lige for, at det er en økologisk, fordi ellers så er der sprøjtemidler på, og det er ikke så godt for din krop. Så skal der lidt kaffe i. Og jeg bruger altså bare lige instant kaffe, fordi det var simpelthen lige det eneste, jeg lige havde. Så er dejen færdig. Nu skal det mørke chokolade smeltes, mens du er ved at sætte vand i kog osv. Så er det en god idé lige at rulle de her kugler, som skal rulles. Fordi at så kan det her kokossmør nemlig få lov at stivne, hvis man lige sætter det i køleskabet. Sådan så at det ikke hele er altså sådan smushy og ulækkert, når du skal overtrække dem med chokolade. Lækkerier. En lille kugle, der ligner lort. Fedt. Så skal den her enorme chokoladeblok hakkes i stykker. Jeg ved ikke, om der er nogen smart måde at gøre det her på, men det skal i hvert fald bare hakkes, så det smelter hurtigst muligt. Så tager du dit hakkede chokolade og putter det ud i et vandbad. Det vil sige, at du tager en liter vand, begynder at koge i en gryde, så sætter du en skål over i den gryde, uden at det koger over. Du tager skålen af varmen og hælder det her chokolade i og rører rundt lidt efter lidt, og så smelter chokoladen faktisk. Du må ikke bare putte chokoladen direkte i en gryde, så begynder at smelte, fordi så brænder det på og karamelliserer og bliver ikke godt. Så har de her dadelkugler været i fryseren, så de er helt hårde. Og jeg har fået smeltet noget mørk chokolade.
Vi kan se her. Jeg har smeltet over et vandbad. Nu har jeg hældt vandet i en varm skål, sådan så at det lige kan stå og holde sig varmt. Når du så skal have dyppet de her kugler i chokoladen, så er det en rigtig god idé at have et lille spyd. Helst sådan et lille grillspyd, men det havde jeg ikke, så derfor er det sådan en køddimse ting, jeg bruger her. Men det er altså bare for at have et eller andet, man kan stikke ned i dem. Og så har jeg puttet noget bagpapir på det spækbræt, hvor de så skal have lov at ligge og tørre, de her kugler. Fordi ellers så hænger de fast. Så har jeg fået puttet chokolade på dem alle sammen, og kameraet gik ud, så de er faktisk blevet lidt tørre. Så de er faktisk næsten tørre, nogle af de her, hvilket ikke er så godt, fordi nu skal der henbær på. Man kunne sagtens bare have stoppet med chokoladen, men hvorfor stoppe, når man kan forbedre? Så er det blevet færdigt, kameraet gik ud, da jeg var i gang med at putte det her henbær på, men here we are, the final results. Jeg synes, det ser rimelig fucking tasty ud. Så nu smager jeg lige på en, og se, hvordan de er blevet. Jeg tror, prøv lige nogenlunde tørre nu. Jeg skal lige tage en af de her små. Here we go. Jeg skal bare lyde, fordi jeg har mad i munden, og jeg kan ikke sige noget lige nu. Truth be told, så var det første gang, jeg lavede det her. Det var en opskrift, jeg havde lavet fuldstændig på gefühlen. Og jeg vidste ikke rigtig, hvordan det ville blive det hele, når jeg sammensatte det. Jeg havde bare haft en idé om, at hvis jeg tager alle gode ting, blander dem sammen, bliver det godt. Og jeg synes, det smager fantastisk. Det var den lille tutorial opskriftsting, jeg ville lave for i dag. Jeg håber, det var spændende for jer. Så må I have en fortsat god 17. december, og vi ses igen i morgen. Hej hej!